Vi har en påstand, at for alle x-værdier gælder det, at når x vokser med en enhed, så y med a enheder. Vi vælger et x tilfældigt og kalder den derfor x1. Den sætter vi ind i en lineær sammenhæng, så forskriften kommer til at hedde y1 er lige med ax1 plus b. Vores påstand var, at når en x-værdi vokser med en enhed, vokser y med a enheder. Så derfor så skal vi bruge den nye x-værdi, som vi kalder x2. Den er lige med x1 plus 1 enhed. Vores nye y-værdi, som vi så kalder y2, er lige med ax2 plus b. x2, som vi jo har skrevet ovenover, kan også skrives som y er lige med a gange x1 plus 1, så plus b igen. For at finde ud af, hvad y er steget med, skal vi bruge delta y. Delta y findes ved at sige y2 minus y1. Det findes på den måde, at man tager a gange x2 plus b minus ax1 plus b. Det giver ax1 plus 1 minus x1 plus b minus b. Da de to b'er går op i hinanden, kan man bare strege dem, så de er fuldstændig ligegyldige. x1 minus x1 kan også drejes. Derved har vi a1 tilbage, eller bare a. Herved har vi så bevist, at når x vokser en enhed, vokser y a enheder. Bevis for b. b er lige med y-værdien, når x er 0. Det vil vi bevise ved at sætte det ind i forskriften for den lineære sammenhæng. Det kan skrives på to måder. Det kan skrives y er lige med ax plus b. Det kan også skrives f af x er lige med ax plus b. Ved at sætte 0 ind i formlen får vi f af 0 er lige med a gange 0 plus b. a gange 0 giver ingenting. Det vil sige, at f er 0 plus lige med b. Når x er lige med 0, så hedder det f0, og det giver så b, og i den her tilfælde med den her linje, der rammer den y-aksen, eller skærer y-aksen med 2, det vil sige, så er b altså lige med 2. Koordinatsættet til dette punkt skrives jo som x, y, og det her tilfælde, hvor x så er 0, og vores y-værdi er så 2, som også er b, så den hedder 0,2.